I dag er den 3. september, og vi er taget hen til anlægsgartner Stein Fransen, der holder 50-års jubilæum. Og der har vi fundet to medarbejdere, der godt vil fortælle lidt om firmaet. Og det er jer to. Hvad er jeres daglige arbejde her? Jeg sidder på kontor og primært ansvarlig for HR og vores markedsføring. Og dig? Og jeg er ude i marken som almindelig anlægsgartner på den grå del med fliser og ja, nyanlæg. Den grå del, det lyder som om det er sådan gamle nogen, du arbejder for. Ja, det skulle man tro. Jamen det er fordi, vi er delt op, og så kalder vi det klassisk den grå og den grønne del. Hvor at den grønne del, det er meget med planter og vedligeholdelse, og den grå, det er ja, så fliser og natursten og nyanlæg og sådan. Er I ude i det hele, eller specialiserer I jer inden for et bestemt område? Man specialiserer sig på uddannelsen og vælger enten den ene vej eller den anden vej, men man lapper lidt ligesom over. Altså, jeg kan også godt plante hæk og slå græs og lue og alt det der grønne, ligesom at de grønne gartner så også kan lægge fliser. Og sådan. Men det er, hvem man primært vil arbejde med. Men det gør du jo ikke. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har jo min plads op på kontoret, og det er primært der, min arbejdsgang går fra. Hvor mange medarbejdere er I? Jamen, det er jo sådan lidt sæsonpræget, kan man sige. Om vinteren er vi ikke så mange, men sådan i højsæsonen, der er vi de der 20-22 stykker. Og så er der lidt vinterfyringer om vinteren, når der ikke er så meget at lave. Kommer I også at fejre sne for folk, hvis der skulle falde sne engang? Det gør vi, og vi har rigtig mange forskellige steder i hele Odense, vi kører til. Hvad synes I bliver sendt mest ud til af arbejdsopgaver? Er det private eller firmaer? Vi har jo faktisk en del boligforeninger, og så har vi også en masse nyanlæg, altså for private. Og, så det er meget blandet med boligforeninger og nybygger og folk, der skal have lavet deres have om. Og, der er meget forskelligt. Det er meget blandet. Ja. Nu har jeg jo lige snakket med Erik, som startede det her firma, og han er desværre ikke vild med at komme foran kameraet. Men han fortalte, at han var startet med en trillebør og en skovl. Vidste I godt det? Det vidste vi godt, ja. Den historie har vi hørt mange gange. Ja. Vi har det meget godt i dag med vores tekniske hjælpemidler og vores maskinpark. Og det var ikke noget, man havde dengang på samme måde. Og så gik han lige, tog han lige over til sin onkel på Sjælland og arbejdede et par måneder. Og så kom han tilbage, og så gik han selv i gang. Ja, altså man kan jo kun have respekt for... Altså og starte med en skovl og en trillebør, og så lidt senere en trailer, og så nu har jeg et forholdsvis stort firma med masser af ansatte og masser af maskiner og masser af arbejde også. Altså, det gør jo kun respekt for det. Ja, det er super sejt, og han stadigvæk lige kører en tur i randgraven en gang imellem og hjælper til, hvis det er nødvendigt. Han er frisk, og han gør det bare super godt. Ja, jeg spurgte ham, om han dukkede op her hver uge. Så sagde han nej, hver dag. Det er rigtigt, det kan vi godt skrive under på. Ja, selv de dage, hvor man kan mærke på ham, han ikke er oplagt til at arbejde eller lave et eller andet. Altså, nu har han jo heller ikke nogen forpligtelser, kan man sige, på den konto, men så kan han godt komme og lige drikke en kop kaffe og bare lige gå en tur rundt på pladsen og lige kigge lidt og så nusse med et eller andet. Og så... Og han er jo også selv flyttet herfra. Ja, det er han. Susanne og Jakob, man kan sige, Jakob, der har det jo i dag, det er jo Susannes mand, og Susanne er jo Eriks datter. Og der skete jo et glidende generationsskifte. Det startede vist i 2008, var det ikke det, vi snakker om? Jo, 6 eller 8, ja. Og så endelig der i 2011, der var der generationsskiftet ligesom klaret, og så var det, at den epoke, den ligesom var videre. Ja. Så, 10 år siden? Ja, det må være rigtigt, ja. Så er det da flot, at han kommer hver dag lige og ser, om der er noget, han kan hjælpe med. Det gør han, og vi er stadigvæk afhængige af ham. Altså, han kommer hver dag, og det bliver han ved med. Og ja. Du kan jo sige til ham, at han ikke skal, men så kommer han alligevel, det er helt sikkert. Han skal lige have fingeren i jorden og lige se, hvad der sker. Ja. Nu har vi jo hørt nogle taler inde i hallen her. Og I talte meget om, hvad det er, I sætter stor pris på. Ja, altså... Jeg tror, jeg kan snakke for alle fire vejen, både Susanne Jakobs, Ingemarettes og Eriks, at det her med taknemmelighed, det at være at dyrke, det virkelig har en rigtig stor betydning for dem, fordi som de siger, at vi alle sammen havde ikke været her til 50-års jubilæum, hvis det ikke også var for lokalsamfundet, og det var for de gode samarbejdspartnere. Det var leverandørerne, og det var tidligere og nuværende medarbejdere. De er meget taknemmelige, og det er virkelig deres budskab hele vejen igennem, at uden alle dem omkring dem, så havde det ikke kunne lade sig gøre.
Og tillid til kunderne og omvendt. Lige præcis, og de har jo nogle kunder. Det oplever jeg jo, som tager telefonen inde på kontoret, som kendte Erik fra dengang, at han var ung, forstår mig ret, altså, som lavede have for mere end 20, 25, 30 år siden, om vi lige kan komme ud og rette nogle fliser op, som stadigvæk ringer, og det er jo meget, meget unikt. Jamen, altså, der er jo nogle gange, man kommer ud, og så, hvor kunden kommer, hvad synes du egentlig om haven? Og så, jamen, den er da rigtig flot. Og så, jamen, det er jo Erik, der lavede den, for, og så et eller andet årstal, for altså, nærmest før jeg er født jo, og så skal man lige ud og lige nusme lidt af det. Det er fantastisk, at det er de samme kunder, og så får man lige de gamle historier for de gamle medarbejdere, og altså, det er jo som om, de kender hele firmaet. Så det er sjovt at komme ud på de der projekter der engang imellem. Så det er faktisk et firma, man er ret stolt af at arbejde for? Meget. Det er der ingen tvivl om. Jeg tænker, der må også være en grund til, at de fleste medarbejdere, det er jo faktisk nogen, der har været her i mange år. Altså, det er ikke mange, som lige er her et år eller to. Altså, hvis man har fået foden inden for døren, så bliver man her af en eller anden grund. Og det må være, fordi vi har det fantastisk godt jo. Det er i hvert fald for mig selv, kan jeg sige. Ja. Det er, altså, rigtig for det bedre. Og for 2 uger siden, der var der en medarbejder, der havde 25 års jubilæum, som vi holdt her på pladsen også. Så det er anciniteten, den stiller skarpt her, vil jeg sige. Det er virkelig en arbejdsplads, hvor folk er her i mange år, som Jesper siger. Hvor længe har I været her? Jeg har været her i 3 år nu her. Og jamen det må snart være 8 år, jeg har været her. Og så hører I til de helt unge endnu. Det gør vi faktisk. Altså, vi er nogle af de sidste ankomne. Det er der ingen tvivl om. Altså, hvis du går en tur rundt og snakker med de forskellige, så er der mange, de rammer faktisk de der 20 år nu her. Og 10-15, og mange af dem, der har måske, altså som er lidt ældre, vi har nogle anlægsgartnere, som faktisk godt kunne gå på pension nu, men som ikke gør det, som har over 50 års erfaring nærmest i branchen, som faktisk bare er rigtig glade for det. Jeg tror gennemsnitlig, det må jo ligge lige omkring de der 8-10 år eller sådan noget. Altså, det, Ja, hvis ikke længere, ikke? Ja. Altså, fordi der er jo nogen, Jakob, han har været her i 20 år, ikke? Ja. Altså, så giftede han sig også med chefens datter. Det er rigtigt. Det kan jo være han en fandt ud, han fandt en vej ind i firmaet der. Ja, det må man sige. Og nu har han så overtaget firmaet. Ja. Ja, rigtigt. Det gjorde han i 19. Det kan I jo ikke alle sammen gøre. Nej, det bliver svært i hvert fald. Men ja. Det. Susanne, hun er også i gang stadigvæk, er hun ikke? Jo, hun står for havedesign-delen og laver rigtig mange haveskitser, havetegning og haveplaner. Ja. Okay. Ja, vi har også lavet tv med hende ude i marken. Vi stod faktisk lige og snakkede om, at det var en meget, meget gammel video. Var det ikke det, vi snakkede om? Det var i hvert fald en meget ung Susanne. Ja, det var en meget, meget ung Susanne, ja, der var med på de videoer, hvor det også var dig, der interviewede for dengang. Og egentlig ville jeg gerne have, at du viste mig nogle af alle jeres maskiner, men du siger, at der er parkeret så mange biler. Jamen, foran. Det er jo så, simpelthen så velbesøgt i dag, og det må jo også vidne om, at det er en god arbejdsplads. Ja. Altså siden, at der er så mange, der gider at komme og være med til det. Så der er jo biler overalt, så vi kan ikke rigtig... Nej, så må vi gøre det en anden gang. Ja, så må vi komme en anden gang og se maskinerne. Ja. Men det var hyggeligt at snakke med, og nu skal I jo have lov til at fejre det her og hygge jer, og ikke stå og tænke på, hvornår skal jeg ud og svare på spørgsmål. Men mange tak, fordi I kom. Ja, tak for det. Så fik vi alligevel Shanghai dig, Jacob. Ja. Selvom du prøver at gemme dig bag ved juletræerne her. Ja, det er ikke så meget for at være mig, der lige er i fokus. Det gør ikke så meget. Jeg vil hellere være den, der er lidt tilbagetrukken. Ja, men nu fik vi fat i dig. Jeg lige hører, at din svigerfar fortalte, at han var startet med en trillebør og en skovl. Er det samme uddannelse, du har? Ja, det kan man godt sige. Men der er heldigvis sket lidt siden, at han startede med en trillebør og en skovl. Der må man sige, at vi har fået mange maskiner og hjælperedskaber siden den gang. Så vi bruger stadigvæk en skovl og en trillebør, men det er blevet nemmere. Men det er også en uddannelse, er det ikke? Jo, det er det. Jeg tænker, Erik er faktisk ikke uddannet anlægsgartner. Det er selvlært. Ja, det er. Så det er kun os andre, der har en 4-årig uddannelse. En 4-årig? Ja. Ja, jeg startede i lære her i 99. Ja. Så, ja. Og så tager det jo 4 år at blive anlægsgartner. Ja. Så den består af praktisk arbejde og så skoletid? Ja, det er primært, at du jo i praktisk, det er cirka et år, at du er på skole, og så er du 3 år i ude at lave praktisk. Og det var her? Det var her, ja. Da
kan huske, at min far var med herover, og, fordi han også kendte lidt Erik, og så spurgte om han havde brug for en ung gut som mig. Og det var der heldigvis. Jeg kan huske, at jeg var i praktik i en uges tid for lige at se mig an, og så fik jeg en læreplads. Så ja, det har jeg været glad for. Det er da nogle år siden, er det ikke? Jo, men det var som sagt det var i 99, jeg startede jo, og så var vi færdige i 2004. Ja. Så jo, det er et par år siden, må man sige. Der er sket meget siden da. Ja, hvad er der egentlig sket, Jakob? Ja, men så kan man så sige, så var der jo en, der gik i lære samtidig med mig. Det var så hans datter, Susanne. Så, og hende, det endte jo med, at vi blev lidt glade for hinanden. Og i dag der er vi jo så gift. Jeg har to børn. Og du har overtaget firmaet? Ja, det gjorde jeg her for en 2-3 år siden, så blev det mig, der stod for roret. Og så Susanne, der trak sig lidt på den post, men er heldigvis tilbage og hjælper med det kreative. Så det er jeg glad for. Og du er stadigvæk svigerfar på pladsen hver dag? Ja, det må man sige. Han er flink til at komme og hjælpe og lige ordne pladsen. Og hvis der er en snor, der er sprunget på en maskine eller et lille andet, der skal laves, så er han ikke bleg for lige at stå og fikse lidt med det. Så det er en stor hjælp. Det der, jeg har hørt både fra dine medarbejdere og også i jeres tale her, inden vi startede, det var, at taknemmelighed betyder meget for jer. Er det ligefrem noget, I sidder og snakker om? Jamen, det er det da. Altså, vi er da meget taknemmelige for al den hjælp, vi får. Altså, det er jo både familie og venner. Og bare, man har gode mennesker omkring sig, det gør jo livet sjovt. Og det gør sjovt at drive en virksomhed. Så det er vi meget taknemmelige for. Og du er jo afhængig af at en god omtale. Jamen helt sikkert. Den bedste omtale, vi kan få, det er jo, når vi har været ude og lave et stykke arbejde, og så kunden kommer tilbage og siger, at de har haft en god oplevelse med de gutter, der har været ude og lave noget, og at de har haft godt samspil med kunden. Det sætter vi også stor pris på, at de kan varetage de opgaver. Det er de gode til. Mund til mund metoden. Ja, det er den bedste. Der er jo meget, man kan få meget stadigvæk med Facebook og mange reklamer, men det bedste er stadigvæk, når der er nogen, der har hørt, at de har fået lavet et godt stykke arbejde, at de så ringer os og siger, at vi har hørt det ude i byen, at I laver et godt stykke arbejde. Så det er en vej. Det er jo helt vildt, så mange mennesker, der er kommet her i dag. Ja, det er dejligt. Det er vi glade for. Hvem er det egentlig? Er det anlægsarbejder, eller hvad er det for nogen? Jamen, det er jo både tidligere kollegaer, og så nuværende kollegaer, og så er det jo meget leverandører og samarbejdspartnere, der er her i dag. Og så familie er det også en del. Så det er jo dejligt, at de bakker sådan op om det. Er der noget nyt undervejs, eller kører det bare stabilt med det samme nu? Nej, vi kører meget stabilt med det samme, og vi holder sådan meget jordnære nede på jorden, og der skal ikke lave så meget om på det, tænker jeg. Har I været ramt af corona, eller har I kunne komme ud og lave noget? Nej, vi har jo lige inden for vores fag, har vi jo ikke været ramt, da vi har kunnet arbejde udenfor, så det har været... Det har jo været nemt. Lige hvad det angår, så har vi så holdt dem lidt og sagt at med sprit, og de skal holde noget afstand til kunder og det, vi nu kan gøre. Så det har ikke været på samme måde. Det har næsten virket modsat, fordi at folk har jo ikke været ude at rejse, og så kunne de måske godt tænke sig en terrasse, de kunne ligge og sole sig på, når de ikke kunne komme afsted. Så det har lidt haft lidt modsat effekt inden for vores fag. Ja, lige netop. Folk vil jo bruge deres penge. Ja, det kan vi godt mærke. De vil gerne have lavet noget nyt og se nogle nye ting, som jamen det der med, at de ikke kan komme afsted, at de har været hjemme, og så har de lige pludselig set nogle ting, at de skulle have lavet, og så har de haft ringet og spurgt, om det var noget, vi kunne hjælpe med. Ja. Så det var egentlig meget godt. Ja, det kan man sige. Det er jo nogen har det været rigtig hårdt med coronaen, men lige inden for vores branche har det ikke været så hårdt ramt. Det klarer du da meget godt, Jacob. Nå, men det var godt. Ja. Nu må du gerne gå ind til dine gæster igen. Tak. Og tak fordi vi måtte komme på besøg. Ja, selv tak. Det var hyggeligt. Tak.